Det er jo langt fra at blive en ordentlig kørevejr endnu, men som jeg sagde i sidste program, så vil vi komme tilbage med noget mere test af den her Harley Davidson Switchback, som kom på markedet sidste år, altså en model 2012. Det er jo således, at Harley, ligesom mange andre producenter, lancerer deres nye modeller faktisk midt i det foregående år. De her modeller kommer typisk ud i juli måned. Tilbage i, jeg tror det var 2000-2001, der gjorde Harley deres første forsøg på at lave en touringcykel i Dyna-familien. Dyna-familien er en mellemklasse i hele den her familieserie, som findes i Harley Davidson. Og det var sådan lidt et vildskud, synes jeg. Touringcyklen var baseret på den almindelige Dyna Sport, hvor man så havde monteret en lidt uheldig kåb og et par små lærreds sadeltasker. Det bliver aldrig helt nogen succes, og det forstår man i og for sig også godt. Nu er de så kommet med et nyt skud, nemlig den her Switchback, som er noget helt andet. Den er baseret på den 103 kubik tom motor, som Harley lavet for nogle få år siden, og som er en rigtig, rigtig god motor. Man bliver overhovedet ikke skuffet over det produkt, som de har lavet her. Motorcyklen er utrolig nem at håndtere. Den er meget momentstærk. Og som jeg også sagde tidligere, så er den monteret med en 6-trins gearkasse, og det 6. gear er måske langt hen ad vejen i virkeligheden unødvendigt. Faktisk er det sådan, at verdens største motorcykeludlejer, Eagle Rider i USA, anbefaler deres kunder, at man slet ikke bruger 6. gearet, når man ligger og kører rundt, i hvert fald i USA. Fordi hastigheden er så lav, at man ved at køre i 6. gear faktisk risikerer at brænde koblingen af, fordi motoren er så momentstærk, som den er. Motorcyklen er udstyret med en rigtig fin vindskærm. Den fylder ikke for meget, den syner ikke for meget, og den er forholdsvis nem at klikke af og på igen, eller forholdsvis, den er faktisk meget nem at tage af og på, så man får et mere råt look på sin motorcykel. Og sadeltaskerne, som den er monteret med, har en rimelig størrelse til en længere tur, hvis man kører alene. Er man to, så vil det være helt oplagt at betragte det som en forlænget weekendcykel. Med mindre selvfølgelig, at man nøjes med at pakke sin tandbørst, et par rene underbukser og så et fully loaded kreditkort, så kan man jo stort set komme rundt i verden, hvor man vil. Skal jeg drage en konklusion af den her motorcykel, så er den en rigtig fin mellemklasse touringcykel. Og den er fin, både fordi at der er fornuftig plads i sidetaskerne, men den er specielt fin, fordi den henvender sig til et meget bredt publikum. Motorcyklen er meget, meget nem at håndtere, hvad enten det er en kvinde eller mand, der kommer ud og kører på den. Og sidekomforten, selv efter flere timer i sadlen, er rigtig, rigtig fin. En af de ting, der gør, at den er dejlig at køre på, det er, at der er et rigtig godt forhold imellem der, hvor man parkerer sine fødder, altså nede på trinbrædderen hernede, sædehøjden i forhold til trinbrædderne og styret, som gør, at man sidder, som jeg vil opfatte det, meget neutralt på motorcyklen. Det vil sige, at der ikke er nogen anspændte stillinger, man kommer til at sidde i. Og det gør, at man i virkeligheden slapper utrolig meget af, når man kører på motorcyklen. Selv hvis man er ude og køre 3, 4, 5, 600 km i løbet af en dag. Så det er absolut et godt bud på en mellemklasse touringmodel.